Vi vidste ikke, hvor det kom fra. Vi tømte skabe og vaskede gryder op, der lige var vasket op. Vi skældte hinanden ud for ægteskabsbrud og fjernede panelerne for at se, om der var nogen døde dyr. Vi hældte sulfosæbe i ting, der ikke havde brug for sulfosæbe. Vi smed sågar blomsterbuketter ud og flødeboller for at komme stanken til livs. Men lige meget hjalp det. Det var først her til aften, da vi havde set Orca the Killer Whale og trængte til te og tændte for elkedlen og fulgte stanken, at vi forstod, at den kom fra den nye stikkontakt under bordet. Vores stikkontakt stinker af fisse, og ingen af os kan forklare, hvorfor den lugter sådan. Men det er svært at slippe den tanke, at strømmen på en eller anden måde ophidser kontakten, og derfra er der ikke langt til den helt forfærdelige tanke, at stikkontakten måske har samlejer med en eller flere, når vi ikke ser det.